du skal på efter- og videreuddannelse, så skal du bruge en Gmail-konto for at få adgang til det materiale, som bliver undervist i. Du skal oprette en konto, eller du kan logge ind med en konto, du har i forvejen. Har du i forvejen en Gmail, så skal du bare huske at få din mailadresse og din adgangskode med, når du starter. Når man har en Gmail-konto, har man også mulighed for at bruge det, der hedder drev, og det er det, vi bruger til at få fat i materialer på. Det er det, man kan kalde for skyen, eller en computer, som Google ejer, hvor at du, når du har en Gmail-konto, har en skuffe med dine materialer i. Herudover så er der Docs inkluderet, det vil sige, det er en slags skriveprogram, ligesom Word. Der er Slides, som er ligesom PowerPoint, og der er Sheets, som er ligesom, når man skal lave regneark, Excel. Når man har en Gmail-konto, har man altså også en YouTube-kanal. Man kan bruge Google Oversæt eller Translate. Man kan bruge Google Earth, og man kan bruge Google Maps. Google råder over en masse andre gratis produkter også, men det her det er nogle af de mest almindelige. For at oprette en Google-konto, skal du trykke på Gmail-appen fra før, og så kommer dette frem. Har du en Gmail, så indtaster du blot din mailadresse her, trykker næste og indtaster koden, og så er du inde. Har du ikke nogen, skal du ned og trykke på opret konto hernede. Nu skal du udfylde denne formular, altså skrive dit navn, finde en unik Gmail-adresse, det vil sige, at der ikke er andre, der må have en lignende. Du skal oprette en adgangskode på mindst 8 tegn og udfylde din fødselsdato, mobiltelefonnummer osv. Alt dette er for at sikre dig og for at du kan få tilsendt en adgangskode, hvis du glemmer din kode. Det er vigtigt at huske, at du ikke kan bruge E, Y og Å, hverken i din adgangskode eller i din mailadresse. Hvis boksen bliver rød, så er det fordi, at der er en anden, der har valgt den mailadresse, du har. Eller at du ikke har udfyldt med 8 tegn eller brugt danske bogstaver. Du bliver bedt om at indtaste en nuværende e-mailadresse, og det er ikke den, du er ved at oprette, men det er en alternativ e-mailadresse. Dette er ikke et must, så det er ikke noget, du skal gøre, men det er en måde, der kan sikre dig til nemmere at kunne få fat i en ny adgangskode, hvis du glemmer den, du laver. Herefter trykker du næste, og her skal du godkende Googles politik omkring servicevilkår med videre. Det er vigtigt, at du scroller ned i bunden for at kunne sige acceptere, altså helt ned i bunden. Og når der står jeg accepterer med blå, kan du altså trykke på den, og så er din konto oprettet. Nu vil denne velkomstmeddelelse komme fra, og du skal blot trykke fortsæt. Så vil følgende meddelelse komme frem om, at den kan give besked, hvis du vil have underretninger om indkommende mails med videre. Vælg hvad du har lyst til. Nu kommer du ind i din nyoprettede mail. Der kan muligvis ligge en velkomstmail. Se blot bort fra den og tryk på det røde ikon med det hvide skriveredskab. Øverst skal du skrive evsosofyn@gmail.com. Så skal du skrive dit holdnummer eller holdnavn i emnefeltet og bare lige en kort tekst. Det er ikke så vigtigt, hvad du skriver her. For at sende mailen skal du trykke på denne blå pil, så ryger mailen afsted. Herefter kan du sådan set blot vente til du får et svar. Når du har fået et svar, så er det fordi du er ved at blive oprettet i vores system og kan komme ind til dit materiale. Alt dette gennemgår vi, når du kommer på eftervidereuddannelsen. Jeg viser dog her blot lige alligevel, hvordan du kommer ind i dit materiale, også for en anden gangs skyld. Du skal nu vælge den app, der hedder Drev.
Første gang du åbner den, ser det sådan ud, og du skal ned i venstre hjørne og trykke login. Du vil nu komme ind i dit eget drev. Dette er kun dit, og det er kun dig, der har en nøgle til det. Det vil sige, at den mailadresse og den adgangskode, du har oprettet, er altså den eneste adgang i denne skuffe. Du har her 16 GB gratis lagerplads, som du kan bruge til at lægge ting på nettet, som du vil gemme. Oppe i venstre hjørne skal du trykke på de 3 streger, og så kommer denne menu frem. Når du er oprettet i efter- og videreuddannelsens system, så skal du trykke på Delt med mig. Nu vil du kunne se dit hold, nummer og navn, og så vil du også kunne se noget, der hedder klassens mappe. Når du trykker på dem, kan du komme ind, og så kan du finde undervisningsmaterialet. Du skal dog ikke forvente, at der ligger materiale til den enkelte undervisningsdag før på selve dagen. God fornøjelse.